Nu skal vi møde en af de mest fremstormende unge sopraner i vores tid. Hun er født i Canada og har afrikanske rødder. Hun hedder Misha Brygger Gosman. Hun synger fuldstændig guddommeligt, og så er hun ikke en helt almindelig operasanger. Udover opera, så synger hun også cabaret. Det er første gang, vi møder hende her i Danmark, og vi skal høre hende synge lækker fransk creme-musik, nemlig arien Jomfruens Ekstase, L'Extase de la Vierge, fra Massenets oratorium Jomfruen. Teksten, som hun skal synge lige om lidt, lyder: uendelig drøm, guddommelige ekstase, rêve infini, divin ekstase. Hun har på et tidspunkt sagt om sin optræden: der skal altid være en fornemmelse af teater, når jeg synger, ellers gider jeg faktisk slet ikke at synge. Det kan godt være, at publikum ikke bryder sig om min måde at synge på, men så kan de i hvert fald lide musikken. Og hvis de ikke kan lide nogen af delene, ja, så kan de sikkert lide kjolen. Og det passer sikkert meget godt. Det er i hvert fald en flot kjole. Om lidt kan I glæde jer til at høre Brygger Gosman synge Massenets arie. Her er akkompagneret af DR Symfoniorkestret, dirigeret af Thomas Dausgaard. Oh,
smægtende, guddommeligt fransk musik, sunget lige så guddommeligt af den kanadiske sopran Misha Brygger-Gosman. Jeg ved ikke, hvordan I har det. Jeg kunne nu godt høre en hel aften med hende. Fantastisk sangerinde. Det var Masne, og det ord tror jeg, La Vierge, og det var Arjen Extase de La Vierge. Kanadisk sopran Misha Brygger-Gosman for første gang her i Danmark i en kjole, som matcher fuldstændig de gyldne farver her i koncertsalen. Og hun kommer forhåbentlig til at gæste denne her sal mange gange i fremtiden. Nu er vi nået til afslutningen af denne gallakoncert her fra DR's nye koncerthus, som forhåbentlig vil blive opfattet af alle som hele Danmarks koncerthus.